Go. Hele vejen hen? Ja. Er laden? Ja. Kom her. Okay, han er død der. Ah, ramt. Kom ud her. Ved du, hvad jeg kommer? Er det tilladt at trille den? Nej, det er vist ret. Okay. Vi er tre her, så. Simon, jeg er her. Ja, kom med. Jeg har lige fået en. Der er kun en herude. Bag tegle stålet. Skal vi gå frem, hvor du har stået før? Hva? Fik du ham mellem sækkene? Nej, der har jeg altså ikke derinde. Hvem? Sækkene? Ja. Jeg har fået. Der var kun en, ikke? Jo. Ja, jeg har taget. Okay. Der er en her, Jonas. Kom med. Der er en tilbage. Må vi stå med fuld aftryk? Ja. Hvor er det? Morgen. Kan du se teglet? Det er til at bygge med. Ja. Ja, der sidder en bagved. Det gule tegl? Nej, jernstolperne. Nå, stilladset? Ja. Der sidder en, der sidder to ved flikken ene. Okay, men vi kan tage ham fra siden, hvis det er, vi går længere frem. Er du klar til at køre her? Men jeg går ind frem, og så tager han fra siden. Ja. Nej. Kan du lukke på den? Hvad? Du har to mand lige foran med os. Er der ikke nogen? Nej, jeg kan godt høre dig. Okay. Nej. Nu er I klar. Ja. Jeg har to mand med os. Kommer du? Jeg tror, han bliver fanget derinde. Hvad er det der? Dommer! Okay. Dommer! Skal du rykke ind? Velkommen. Ja. Dommer! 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 Dommer!
Hej Frilien. En af vores egne, en af vores egne. Hvad? En af vores egne. Okay. Hvor var den lige startet? Vi er med hinanden, vi er med hinanden. Jeg er død. Sådan går det. Nå, det er det der inden for, man ja.